Hammershøis værker ser vi ofte døre, nogle gange åbne, nogle gange lukket, nogle gange flere, og her i vores maleri er der én dør, og den er lukket, men hvis vi kunne åbne den, hvor fører den så hen? Kigger vi på maleriet, så kan man, når man kigger ud af vinduet, ane et eller andet, måske noget murværk over på den anden side. Og kigger man så på en grundplan af Strandgade nummer 30. Vinduet, døren. Vinduet, døren. Så døren fører ud til sådan en svalegang, hvor man kan kigge ned i gården. Vi er oppe på første sal. Og svalegangen, den kan vi faktisk se lidt tydeligere her på de her fotografier. Herop har vi svalegangen. Og her har vi Ida, der står ved vinduet. Altså ude i svalegangen. Så det vindue i vores maleri er det der. Så er der en dør, der fører til svalegangen, som er der. Godt så. Så fik vi løst det problem. Men et andet sådan meget slående problem, der er med den her dør, det er jo, den er jo vinderskæv, og den første tanke, man kunne få, er netop, havde han ikke nogen lineal. Det er så en konstruktionsmæssig udfordring ved huset. Og en af grundene til, at det er sket, er jo, at oprindeligt så huset sådan her ud. Lige præcis den her konstruktion har gjort, at man har haft et tryk ned igennem bygningen, som har gjort døren skæv. Så er der jo mange, der er interesseret i dørhåndtag. Jeg er lidt fascineret af dørhåndtag, og især når det handler om Hammershøi, fordi han benytter indtil flere forskellige dørhåndtag i sine malerier. Hvorfor nu det? Fordi han kan, og fordi han er fascineret. Og i Strandgade 30 var der forskellige slags dørhåndtag, som han nogle gange maler. Han kan også godt bytte om på dem. Der var så nogle baroklåse, og så nogle mere elegante låse fra rokokotiden. Og nogle gange i hans værker, så er begge to i spil. Det er ligesom om den store lås her, hvor man nærmest fjerner alt træet for at sætte den ind, står og taler lidt til den her lidt finere, nyere model. Og døren her bagved har slet ikke fået noget at håndtage. Og hvis vi kigger på det samme sted, som det her værk er åbne døre, og kigger her, så har han jo valgt, at den her dør ikke har noget at håndtage. Så håndtag og døre bliver jo en måde at åbne for en fortælling for os. Jeg synes, det er meget, meget tydeligt gjort i Ida læser et brev fra 1899. Der er en lukket dør, og der er en åben dør. Hun læser et brev. Hvad står der i brevet? Er det noget, der er lukket? Er det noget, der åbner? Så, hvor fører døren hen? Ja, den fører jo ind til en svalegang, men den fører også ind til nogle muligheder med dørene. Hvis vi bare er åbne og reflekterer over det, vi ser hos Hammershøi, så er der jo altid noget. Der er aldrig ingenting. Nå jo. Og en lille ting der, nu nævnte jeg, at han ikke havde en lineal. Det havde han sådan set. Han har tegnet den her fine lineal til sin lillebrors ven, og så givet den til ham. Så det er måske derfor.